og et miljø, som vil give dem den her fornemmelse af, at hvad fanden er det, der foregår. Tager jeres rygsæk på, søger den. Jeg arbejder bedst i faste rammer og en fast plan. Og der vil jeg gerne erkende, at det er en af de første gange i mit liv, hvor jeg er ikke bange, men jeg er yderst spændt og lidt nervøs for, hvad fanden bliver vi sendt ud i. Ja. Hey, instruktør, er vi på en bakketop nu? Nej. Lad os komme lidt videre. Vi nærmer os faktisk sådan noget, der kan virke lidt som en afslutning. Jeg har jo kraftet mange bakketoppe, mand. Nej, men det kommer snart. Snart kan jeg ikke bruge til så meget. Jeg ved, det er jo lysning. Ja. Bare ikke, du skal tage med mig lige nu. Jeg ved godt, du har presset. Men vi ved jo man godt, at vi bare... slår os ihjel. Nej, men du ved. Men det er bare de der rigtige. Under hele kurset kan instruktørerne hente... Jeg har en diagnose, der hedder ADHD og autisme og Asperger. Det gør jeg så selvfølgelig, når der kommer de her ekstreme situationer, som jeg ikke har været i mange år. Vi har respekt for din fortid og hvad du står med. Wow! Ro på. 9. 9. Kig herover. Klar til næste opgave? Ja. Brug rebet til at dykke under båden med. Modsatte side. Og så op igen. Her instruktør. Det vil være en fordel. Tror jeg også. Ja.